jeres danske rejseleder her på Mallorca i byen Calador. Mit navn er Rikke. Jeg hedder Karoline. Og mit navn er Daniel. I dag er vi altså taget ud for at se de her fine hamskrotter her på Mallorca. Det er altså en af mange af de her små drypstensuler, som altså ligger her på øen. Og det er noget, vi rigtig gerne vil tage med og se på jeres ferie, når I er her. Så vi glæder os rigtig meget til at byde jer velkommen her på Mallorca til en rigtig god ferie. Hej!